Det psykiske arbejdsmiljø er kommet i søgelyset i de sidste år, og det er der mange forskellige grunde til. Der er en masse ting, som er blevet meget mere synlige i dag, end de var for nogle år siden. Jeg tror, sådan nogle faktorer som mobning, seksuel chikane og den slags har været på arbejdspladser i årtier. Jeg tror ikke, de er blevet værre, de er bare blevet mere synlige. Men det er nu også kun en lille del af det, selvom det er en alvorlig del. Men noget af det, der er sket, er, at selve arbejdsopgaverne har skiftet karakter. Samtidig med, at arbejdstiden jo rent faktisk er kortere, end den har været i mange år, hvad man jo kunne tro vil give en større tilfredshed. Men så er der sket en ændring af selve arbejdets karakter. Dels de øgede krav til hastighed, men også kompleksiteten. Men selve det, at der sker så mange ændringer, hvis man kigger tilbage i det her århundrede, så vil de forskellige institutioner, der hører til den offentlige sektor, de vil have været igennem mange cirkulære ændringer, som regulerer selve arbejdet. Og hvis der var sådan nogen på private virksomheder, så ville de have været igennem de samme ting. Den enkelte medarbejder, som måske blev ansat for 20 år siden, og dengang fik en stillingsbeskrivelse, hvis man ellers havde sådan nogen dengang, den man i dag har, den ser radikalt anderledes ud. Så det man er ansat til, det ændres løbende. Og det stiller jo øget krav til den enkelte, og det giver også en større usikkerhed. I dag er man også meget mere afhængig af samarbejdet. Det har man nu altid været, men i dag findes der stort set ikke monofaglige opgaver. De fleste opgaver udføres i et samarbejde mellem mange i realiteten, som er dybt afhængige af hinanden. Og det skærper selvfølgelig kravene til overlevering, sammenhæng og samarbejde. Og den sidste ting er, at de fleste opgaver også er blevet meget mere komplekse. Og det vil sige, at de er sådan set meget mere vanskelige, samtidig med, at de er blevet meget mere specialiserede, end de var engang. Så der er masser af gode grunde til, at der er mange ting, der forrykkes i en organisation og på en arbejdsplads. Det er min erfaring, at de fleste konflikter og den dårligste kultur udvikles, når der er uklarhed. Det svarer lidt til en familie, hvor der er uklarhed over ledelsen, eller hvordan er reglerne her, eller hvordan fordeler vi arbejdet i den her familie. Så giver det anledning til en masse koks, skænderier og usikkerhed. Og det er sådan set det samme på en arbejdsplads. Her er der bare mange ting, som kan pege mod uklarhed. Så for eksempel det at få afklaret, hvad er egentlig den enkeltes opgave? Hvad er lederens opgave? Hvad er målet på lidt længere sigt med denne her virksomhed? Hvad er ydelsen? Og hvordan er arbejdsdelingerne imellem folk? Så strukturen hører med også til det psykiske arbejdsmiljø, og er ret bestemmende for, hvordan det er at være medarbejder i sådan et sted, og leder i øvrigt. Så uklarheder af den ene og den anden art er hovedårsagen til de fleste konflikter. Så er der selvfølgelig en masse mellemmenneskelige forhold, vi er forskellige, og de kommer til at spille ind i højere grad end tidligere. Det gælder i ledelsesgrupper, hvor man ikke bare får autoriteten forærende i dag, fordi man har fået titlen. Det er i høj grad noget, man skal vinde også i kraft af sin person. Men det gælder også i medarbejdergrupper, at de mellemmenneskelige forskelle gående på en sans for detaljer, for eksempel i modsætning til en sans for større helheder, en mere følelsesorientering i forhold til en mere tænkende orientering, i hvor høj grad man får sluttet sine opgaver osv. Alle den slags ting bliver nemmere til kritikpunkter, der hvor man indgår i en større grad af samarbejde. Det er klart, at de her ting også kan blive til rigdomme, der hvor man kan benytte sig af den, der hvor man kan bruge det til noget fornuftigt, men det kan også blive til kilder til store konflikter. Og så er der selvfølgelig den individuelle side også, hvor spørgsmålet om, giver det her mening for den enkelte, er helt afgørende. Og hvad skal der til for, at jeg er tilfreds med mit arbejde? Der er mange, der i dag stiller nogle enorme krav til sig selv. Og så er der samtidig nogen, der går på arbejde og bare lige klarer dagen og vejen, og så er det det. Så motivationsfaktoren og forskellen på den mellem folk kan betyde helt enormt meget. Der er faktisk også i dag en del mennesker, som har dårlig samvittighed over det arbejde, de leverer,
set i lyset af det, de ved, at de godt kunne gøre, eller det, de gerne ville gøre, men det er der bare ikke tid til. Fordi man har 10 minutter for eksempel ude hos borgeren, eller andre steder, er der et tidspres på, som gør, at man ikke kan levere det, man rent faktisk gerne ville. Men der kan være andre individuelle faktorer. Så det er noget af baggrunden, når jeg kommer ud på en arbejdsplads og skal prøve at kigge på det psykiske arbejdsmiljø. Og for mig er det vigtigt, at man får kigget på helheden og hele organisationen. Det kan næppe nytte noget at isolere en lille del, og så kun se på kulturen for eksempel. Hvordan har folk det indbyrdes? Fordi hvordan folk har det indbyrdes, det vil afhænge meget af, hvor tydelig en ledelse der for eksempel er. Også i forhold til at følge sådan en proces op, men i forhold til at stille krav og dermed give sikkerhed og tryghed. Så et kig på helheden, og hvor er uklarhederne, er noget af det er vigtigt at få gjort. Så er der selvfølgelig sådan et spørgsmål om, hvordan er kompetencerne i forhold til de arbejdsopgaver, der er. Og der er et spørgsmål om, hvad er de gældende værdier her? Handler det om at snyde ledelsen så meget man kan, eller handler det om at gøre sit arbejde til det ypperste? Eller hvordan er holdningerne blandt både ledere og medarbejdere? Så derfor det er tydeligt gjort, hvad er værdierne i praksis? Ikke dem, der hænger på væggene, men hvad er det for noget, man går efter i praksis? Så respekt er en fin ting at have som et mål, men hvad betyder det i sætninger, i handlinger, i mimik? Så hele den side af kulturen, som handler om, hvad vi gør i praksis, er et andet element. Så klarhed, struktur, kulturen og kompetencerne i forhold til arbejdsopgaverne, og så er der hele brugen af teknologien, som jo kommer til at betyde mere og mere, og hvad det gør ved forholdet mellem mennesker. Man kan ikke ændre bare på en teknologi, og så tro, at de øvrige samarbejdsrelationer, de bliver det samme. Så sådan noget skal tænkes med os. Så når jeg kommer ud, så er det første, det er egentlig en afdækning af alle de her ting. Hvordan ser det ud? Og det gør jeg helst via interviews, men ellers også igennem en spørgeskema eller begge dele. Fordi det giver mig mulighed for med det samme også at arbejde med den enkelte medarbejders ansvarlighed og forhold til sig selv og til de andre. Og den første del, det er så sådan en afdækning af, hvor er problemerne i forhold til de ting, jeg har nævnt. Og dernæst så kommer så valget af indsatsområder for en periode, og eventuelt et arbejde med kommunikationen eller kulturen, hvis nu det er det, der er hovedpunktet, hvad det jo tit vil være, når det handler om psykisk arbejdsmiljø. Og der handler det om, at det, der for alvor vil indebære nogle ændringer, det er dels etablering af klarheden, kravene, tydelighed, men så er det også den enkeltes evne til og vilje til at indgå i en proces af den her art og føle ansvarlighed for det, man har indflydelse på, og lade de ting, man ikke har indflydelse på, være. Det er jo en gammel klassisk sondring. Hvad er du interesseret i, og hvad har du indflydelse på? Og det på en arbejdsplads også at lægge hovedvægten på det, jeg rent faktisk har indflydelse på, det giver en meget større tilfredshed. Men der er jo arbejdspladskulturer i dag, der er i form af brok og andet i virkeligheden mest er optaget af alt det, man ikke kan gøre noget ved. Så det at flytte sådan en opmærksomhed kan være et hovedpunkt. Men der kan være en masse andre elementer. Det næste arbejde vil bestå i også at tydeliggøre det her i fællesskab i en række temadage, men stadigvæk at have kontakten til de enkelte medarbejdere, for det er der opfølgningen, og det er der ansvarligheden skal ligge. Og endelig vil der være en tredje fase, som handler om vedligeholdelse, opfølgning, og der betyder lederens forhold til de her ting, eller ledelsens forhold til de her ting, rigtig meget. Hvis ikke der er en ledelse, som kan holde fast og holde i toget og følge op, så vil det være meget vanskeligt at få sådan en ændring igen. Hvis der er en rigtig dårlig kultur på en arbejdsplads, så vil det jo tage et par år, før den har rettet sig. Så det kræver rigtig meget af både medarbejdere og ledelse, men det vil også give en helt anden form for arbejdsglæde, også med de arbejdsopgaver, der er i dag.